Her har vi IC3-toget. 50, 8, 6. Med røde dør. 54, 8, 6. Og røde dør. Og 52, 8, 6. Mit navn var Ikke Også Dunknal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video her fra Lundskov Station år 2019. Mit navn var Ikke Også Dunknal.